Ideologier og demokratiske system i Danmark, EU og globalisering. Det emne har jeg lavet en synopsis over i Samfundfag B. Ja. Og siden 2012 har der været en massiv tilstrømning af flygtninge til EU, og den tilstrømning skylder mange faktorer, blandt andet den her krig, der er i Syrien. Og den her tilstrømning har så lagt et massivt pres på den europæiske union, og det her pres er så ikke set siden 2. verdenskrig, hvor landene stod lidt over for samme udfordring med det her flygtningetilstrøm. Så nu skal landene ligesom prøve at samarbejde om en ny fælles løsning, hvor de skal blive enige om nogle ting. Og den her flygtningekrig fik først Dublin-aftalen til at kollapse, og nu den her Schengen-aftale også i fare. Og EU står altså over for mange nye spørgsmål. Hvilket skaber mange udfordringer for den her fælles løsning i den europæiske union. Jeg har så valgt at lave problemformuleringen kaldet hvilke udfordringer er der ved en fælles løsning omkring flygtningeproblemet i EU, hvor jeg først vil redegøre for idealisme og realisme, derefter analysere udfordringerne, der opstår ved en fælles løsning i EU omkring flygtninge, og til sidst vil det ende ud en diskussion, hvor jeg vil diskutere Danmarks udfordringer ved en fælles løsning om EU, og det vil så til sidst ende ud i en konklusion på mit overspørgsmål. Jeg har brugt en masse forskellige teorier og metoder. Jeg har blandt andet brugt en kvalitativ metode til at analysere artiklerne, den kvantitative metode til nogle statistikker i forhold til stigning af asylansøgere i EU. Så har jeg brugt konføderalisme, som er en teori, der mener, at EU skal være mellemstatslig, og at nationerne skal blive enige. Her beholder staterne altså deres egen suverænitet, og EU kan kun holdes og EU's politik kan kun holdes til det, man kan blive enige om. Så har jeg brugt føderalisme, som ligesom er det modsatte, hvor man mener, at EU skal være overstatsligt. Her giver ligesom hver enkelt land deres suverænitet til fordel for et samlet EU-politik. Og så har jeg brugt intergovernmentalisme, som er en udspring for den her realisme. Og her tales altså om at staterne kun er med i EU, fordi at de kun kan, altså for at se fordelen for dem selv. Så har jeg brugt neofunktionalisme, som er en teori, som kombinerer føderalisternes tanker om det her overstatslige med funktionalisternes tanker om den sektorbestemte integration, som er integration præget af den her spillover-effekt, som er et centralt begreb inden for det her integrationsområde. Så har jeg brugt idealisme og realisme, som jeg vil redegøre for senere. Og så har jeg brugt integrationspolitik. Og her kan så tales om tre former for integration: assimilation, pluralistisk integration og segregation. Så vil jeg lige tale lidt om mine problemformuleringer, eller mine problemstillinger. Først vil jeg lige redegøre for idealisme og realisme. Idealisme er meget præget af optimisme, og man tror på et øget samarbejde mellem staterne. Men altså, troen er ligesom på, at man konstant har den her fremarbejdede udvikling. Og derfor er der så tillid til menneskets fornuft. Demokrati er den optimale styreform. Man tror også på en øget interdependens og øget gensidighed mellem staterne. Man arbejder altså sammen. Og sammen kan man altså skabe den her fred i verden. Overfor idealisme står realisme, som er præget af pessimisme.
man tror altså på, at de samme mønstre gentager sig igen, og derfor har man ligesom det her cirkulære syn. Og man mener, at staterne kun handler efter egen interesse, og derfor finder man samarbejde mellem staterne, findes det kun sted, når man har den samme interesse. Her menes der styreformen er irrelevant. Så vil jeg analysere udfordringer, der opstår ved en fælles løsning i EU. Der er altså mange udfordringer, da flygtningene strømmer til, når flygtningene ligesom strømmer til EU, som de har gjort gennem de sidste år. Siden 2012 er det her flygtning- eller asylansøgere steget markant, hvor i 2012 var der ca. 2.000 flygtninge- og asylansøgere i Europa, hvor i 2014 er det steget til 14.000, og det ses blandt andet på bilag 1 på den her graf. Desuden så ses det på bilag 2, at den her Dublin-aftale brister. Det nævnes ved, at Dublin-aftalen reelt død, for der er ikke basis for, at Grækenland kan behandle asylansøgerne fra syriske asylansøgere. Og den her bristning af Dublin-aftalen vil udfordre EU, da der ligesom skal laves en ny aftale, som højst sandsynligt vil blive det her føderalistisk. Desuden vil den her bristning af Dublin-aftalen give en større mulighed for, at den her Schengen-aftale også brister. Så EU mener altså, at der skal styr på Schengen, for at der skal komme styr på den her Schengen-aftale. Skal der altså skabes et nyt asylsystem i Danmark. Nej, i Europa, undskyld. Fordi hvis den her Schengen-aftale brister, vil det medføre stor økonomisk skade og enorm arbejdsløshed, som der vil nævnes i bilag 3. For at undgå den her Schengen-aftale brister, ønsker EU, at man skal lave en grænsekontrol. Men det skaber meget udfordring, fordi alle landene ikke har forskellige holdninger til det, så det er svært at blive enige om. Hvor i EU ønsker man at lave en fælles flygtningeaftale, hvor der kan tales om den her neofunktionalisme og spillover. Og den her spillover-effekt, fordi at man mener, at den her neofunktionalister mener, at vil man øge samarbejdet på f.eks. integrationsområdet, vil der opstå mere samarbejde. Så EU vil altså blive større. Og der ses en kritik af den her neofunktionalisme i bilag 4, hvor der siges, dansk udlændingepolitik fastlægges i Danmark. Altså man ønsker ikke at overgive ens suverænitet, eller man ønsker ikke at overgive det alt til EU, mener Inger Støjberg. Og det er altså her, hun refererer til den her spillover-effekt. Fordi man mener, eller samarbejde fører til mere samarbejde. Og så mener hun også, at det er svært at samarbejde med så forskellige lande. Der er så mange udfordringer i forhold til f.eks. velfærdsmodeller, kultur, økonomi. Landene har meget forskellige udgangspunkter. Så derfor mener hun også, det kan man ikke samarbejde om. Man kan ikke samarbejde om mere end det. Så kan man så sige, at EU tænker meget idealistisk i forhold til de lande, der er med i EU, som tænker mere realistisk, som den her intergovernmentalisme også mener. EU tænker, at vi skal arbejde sammen, vi skal have det fedt, vi skal skabe noget fred, vi skal få det her til at lykkes, og er meget optimistiske omkring det her, hvilket er idealistisk, hvor at landene, der er med, tænker, hvad gør det for mig at få dem her ind? Kan jeg bruge de her flygtninge ude på arbejdsmarkedet, eller tager de bare vores arbejdspladser? Hvilket har præget den her intergovernmentalisme, da intergovernmentalisme ligesom er et udspring for realisme, og man mener med, at landene kun gør, hvad der er bedst for dem selv. For at diskutere Danmarks udfordringerne ved en fælles løsning om flygtninge i EU. En udfordring er den her neofunktionalisme,
ved at man kan sige, som ligesom behandler den her spillover-effekt, fordi man mener, at forskellige landes samarbejde fører til mere samarbejde. Så der er altså en udfordring ved, at hvis vi skal finde en fælles løsning i EU, så er det en udfordring for Danmark i forhold til, at det her samarbejde ligesom bliver øget, og man er bange for, at EU vil blive en større, hvad siger man, tage mere og mere af det, vi bestemmer. Og Venstre er feudalistisk, da de mener, at EU er godt, og man godt vil have det overstatsligt, altså de bestemmer meget, og man faktisk opgiver sin suverænitet til dem. Men lige på flygtningeområdet, der er de faktisk konføderalistisk. Blandt andet når Inger Støjberg siger, at dansk udviklingspolitik skal fastlægges i Danmark, men altså godt have på det her område, at man er mellemstatsligt og ikke opgiver sin suverænitet. Så kan man altså sige, at dansk regering er præget af den her realisme i forhold til deres holdning omkring udlændingepolitikken. Fordi at Inger, hun ser kun Danmarks fordele, og derfor er hun så også præget af den der intergovernmentalisme. Hun ser altså, hvad gør de godt for os? De tager, man kan sige, i nogle af artiklerne siger, de tager vores arbejdspladser og bla bla bla. Så er det ligesom en modsætning til EU, hvor de er meget idealistiske, da de tror på, at den her fælles løsning kan løse problemet, og den ligesom skal udarbejdes gennem mange lande. Desuden så kan man sige, en anden udfordring for at finde en fælles løsning i EU er, at vi har, eller Venstre, vores regering, har Dansk Folkeparti som deres støtteparti. Og Venstre og Dansk Folkeparti har altså nogle meget forskellige værdipolitikker, som også ses i bilag 6, hvor at man kan putte en integrationsteori på, hvor at Dansk Folkeparti vil godt have den her assimilation, hvor at hvis de kommer her, så skal de også være en 100% del af vores kultur, men man ønsker dem også, at de kommer, og så ikke bliver en del af vores samfund, og så tager hjem igen, når de kan det, fordi man vil faktisk ikke have dem her. Det skaber altså, som det ses i bilag 7, nogle udfordringer. Fordi der engang er blevet lavet, som ses i bilag 7, så er der engang blevet lavet en lov om, at de her grænseoverløbere skal sendes retur til Tyskland. Og den mener man så, at man stadig kan bruge. Fordi DF vil ikke have de her flygtninge. Regeringen skal altså høre på DF, fordi de har så mange mandater i Folketinget, at de ikke bare kan sige det er lige meget. Vi kan altså konkludere, at EU står for en flygtningekrise, som aldrig har været så stor siden 2. verdenskrig. Der er rigtig mange udfordringer med en fælles løsning. Dublin-aftalen er bristet, og Schengen-aftalen er i fare, hvilket vil skabe stor økonomisk skade og arbejdsløshed. En fælles løsning i EU kan have den her spillover-effekt, hvilket siger samarbejde fører til mere samarbejde, som den her neofunktionalistiske tanke. Desuden er der en kritik af den her neofunktionalisme, fordi det er svært at samarbejde på tværs af lande, fordi man har forskellige udgangspunkter. EU tænker meget idealistisk i forhold til de lande, der er med i EU, som tænker mere realistisk. Derfor er der altså mange udfordringer for Danmark ved at lave sådan en her aftale. Og i vores udlændingepolitik er vi konføderalister, fordi vi selv vil bestemme. Og EU, og så desuden har DF meget udfordring. Så kan man perspektivere det til flygtningekrisen efter 2. verdenskrig.